Jamen, hej. Jeg hedder Inger Torf Strandhoff, og jeg er formand for HK MidtVest. Så tænker jeg, hvorfor kommer hun nu her i dag? Kommer Anstine og får at sige, hvad foregår der? Hvad foregår der? Det er ikke så godt. Men 23. maj, der har I besøg af min kollega, Michael Erhardsen, som er formand for HK Stat. Og han kunne fortælle, at I var finalist til årets elevplads her i HK MidtVest. Det er en pris, vi deler ud, fordi vi gerne vil sætte fokus på, at arbejdspladserne vælger at tage elever inden for HK's område, fordi vi skal uddanne, det skal vi huske, vi skal have nogle faglærte, dem har vi brug for, og vi får brug for rigtig mange i fremtiden. Og prisen som vores elevplads går til en god arbejdsplads, som giver sine elever masser af udfordringer, og som samtidig har et godt arbejdsmiljø. Og sådan en arbejdsplads er retten i Viborg. Og det er mig en stor fornøjelse at kunne afsløre, at juryen har bestemt, at årets elevplads i HK MidtVest 2023 er jer. Så kan jeg jo sige, at det er eleverne Silja, Stine, Sofia og Camilla, der er indstillet jer. Så de er jo alle sammen fire glade for at være her, og det er jo rigtig godt. Og så Sofie, hun har lovet at læse den indstilling, de har lavet, så I kan høre, hvorfor at juryen har peget på jer. Det vi har skrevet, det er, at retten i Viborg er et godt sted at være og lære, så nye elever ved retten i Viborg bliver taget godt imod og taget hånd om. Ikke blot at den elevansvarlig, men af alle de nye kollegaer. Inden vi starter, sikrer arbejdspladsen gode muligheder for trivsel ved at invitere vi elever ud for at møde hinanden sammen med vores kollegaer gennem forskellige sociale arrangementer, så vi får opbygget et godt fundament til at starte på vores elevplads. I oplæringen bliver vi fuldt tæt af en oplæringsansvarlig, der uanset afdeling udviser tålmodighed og forståelse for den individuelle elev. Alle medarbejdere bliver behandlet med respekt, uanset stilling og ansættelsestid. Vi kan mærke, at alle ved retten gør sig umage for at føle os velkommen. Vi er ikke blot elever, men medarbejdere på lige fod med alle andre. Arbejdspladsen skaber rammer for god trivsel gennem mange fantastiske sociale arrangementer, som vi elever får mulighed for at være med til at planlægge og deltage i. Vi elever bliver vægtet højt, og vi kan mærke, at vores kollegaer viser interesse for os, både som mennesker og som faglige kollegaer. Arbejdspladsen prioriterer ligeledes, at vi får en bred læring gennem alle arbejdsopgaver i rammens forskellige afdelinger, for at sikre os de bedste muligheder i fremtiden. Vi glæder os til at komme på arbejde ved retten i Viborg hver dag. Derfor nominerer vi retten i Viborg til årets elevplads 2023, i det vi synes, at det er verdens bedste arbejdsplads. Tak, Sofie. Det var en flot indstilling. Ja, det var det nemlig. En rigtig, rigtig flot indstilling. Det gjorde også indtryk på juryen. Og hvem er så juryen? Ja, det er jo ikke kun HK, fordi vi tænker, vi må hellere spørge nogle andre også. Og juryen består af direktøren for Uddannelsescenter i Holstebro, kommunaldirektøren her i Viborg, vicepræsident for HR hos DEIF i Skive, og chefen for Herning Cityforening, og så mig. Og I har været op mod et skarpt felt, men juryen var ikke i tvivl. Det skulle være jer, der skulle vinde. Ja, og juryen sad jo med fire kandidater, for vi har fire sektorer i HK MidtVest, som ved at have peget på en fra deres sektor, som de synes skulle være årets elevplads. Men juryen valgte jer, og det er rigtig flot. Så stort tillykke. Og nu skal jeg så sige, Carina Philipsen, det er dig, har jeg. Nu har jeg lige lidt til dig og se. Nå. Eller i hvert fald til virksomheden, så. Og først så har vi lidt blomster, og de forgår jo selvfølgelig på et eller andet tidspunkt. Værsgo. Men vi har også lavet sådan en her, så I kan se, at I er over til elevplads 2023. Ja, det er vigtigt. Ja. Og den skal jo hænge et centralt og godt sted, så alle kan se det. Og så er der sådan nogle fine klistermærker, hvis man sætter dem på, så står der også over til elevplads. Wow. Så, jamen endnu gang stort tillykke. Og tusind meget, tak. Meget flot indstilling fra de fire elever. Tusind tak. Så, og så har vi også kage med, for vi ved, at kage det er altid noget. Så charmer vi os lidt ind, tænker vi. Men stort tillykke endnu en gang.